FKI er fortællingen om en idrætsforening skabt af kollegaer for kollegaer. En lille forening, der har været på en stor rejse for at blive det FKI, vi kender i dag. Historien begynder tilbage i 1992, hvor nogle kollegaer beslutter at lave en idrætsforening sammen. Frederikshavn Kommunes Idrætsforening. En hyggelig forening med godt kammeratskab og forskellige motionstilbud som fodbold, badminton og bowling. Stille og roligt triller FKI afsted, og nye motionstilbud kommer til. Men vejene begynder at dele sig. Frederikshavn Kommune står over for en kommunesammenlægning. Tre skal smeltes til én. Det giver bump på vejen, og noget nyt måske, for at give FKI til at kunne tage godt imod mange nye kollegaer. Det begynder som en forsøgsordning med Frederikshavns svømmehal. Medlemmerne får gratis adgang, og medlemstallet stiger. Nye samarbejdsaftaler følger med lokale idrætsklubber, organiseret under Dansk Firma Idrætsforbund. Det er i de år, FKI begynder at tage form som den forening, vi kender i dag. En slags idrætsklubbens svar på rejsekortet. Et medlemskab, der binder mange motionstilbud sammen. En forening, der virker gennem andre foreninger. FKI selv begynder at indgå i projekter, der kompetenceudvikler medlemmerne, og som giver medlemmerne mulighed for selv at træne videre i selvorganiserede træningsfællesskaber. 25 år er gået. FKI har skiftet spor. Mange nye medlemstilbud er kommet til. Mange nye medlemmer. Alligevel forbliver DNA'et det samme. Det handler om at udbygge kammeratskabet blandt kollegaer i Frederikshavn Kommune. Og det handler om at gøre det let at dyrke motion.